Stemningen kørte op, og hønsene var sure, for bonden havde taget deres kår. Den endte sine dage som hovedingrediens i en suppe uden smag, og det fik konsekvens. Alle kræ har krav på det frækt naturligvis, så lad den varme hane løbe og spis lidt mere gris. De gavlede, et oprør blussede op. Selv en høne kan blive farlig, hvis ikke den får nok. De tog bunden og konen og plukkede begge to og huggede dem i vakuum med økomærke. Alle kræ har krav på det frækt naturligvis. Lad varme hane løbe og spis lidt mere gris. Merlen den er sikker, men også temmelig trist. Vær opmærksom når du kigger husens kølepris. Måske du ikke ændrer det der står med småt, men suppens ingredienser